Du var aldrig lært fat i korthed. Nej, men jeg er jo spidskandidat og borgmesterkandidat for Fælleslisten, og derfor skal I selvfølgelig stemme på os. Det vi også har fokuseret meget på, det er jo for eksempel, at den nye skolereform, der kommer, der mener vi, at vi har en kæmpe udfordring. Vi skal gøre en god skole bedre, og det er jo en stor mulighed til de lovforslag, der er kommet. Og det må være udfordring, skal vi tage, men det skal være i sammen med vores lærere og pædagoger, for der kan være noget meget, meget, meget spændende. Vi skal også blive ved med at være den Danmarks bedste erhvervskommune. Det er jeg slet ingen tvivl om. Det giver os en masse problemer. Jeg vil gerne gå med ind også og slutte mig til koren, at vi skal også være Danmarks bedste borger af kommunen, så det er vi lige inde på det. Vi har også udfordringer. Det er jo også med det her med de handicappede, som vi har snakket om, og ældre. Der har man jo, det er altid en følelsesladet diskussion at komme ind på, men altså samvittigheden også, den skal man også have med i de beslutninger, og det er vi i hvert fald, nogle gange er der sagt nogle ting, som man måske ikke skal sige i det spil, men det er også nogle gange er det også nødvendigt at få kigget på, og det er sådan en balance. Men der har vi i hvert fald fra Fælleslisten blød i hjertet, men vi er også klar over, at der skal ressourcer til. Angående med økonomi, der er også sagt for vores erhvervsfolk, altså vi kommer jo slet ikke ud om det her. Der er mange, der siger, at økonomi det er et drøntræls at diskutere, men det er jo faktisk en god økonomi i en kommune, det giver os en frihedsgrad. Og der har vi jo i hvert fald som Fælleslisten med hver evig eneste gang, når der er snakket om tillægsbevilling, så har vi i hvert fald arbejdet markeret, så må man finde inden for egen område. Og det er noget i hvert fald, at vi er meget kendt for. Og så er drilletiverne der med, og når vi lægger penge i kassen, så er det også en tillægsbevilling. Det er sådan noget taktisk, at man skal gøre det. Det har vi ikke noget imod. Og så er der jo det der med det her kære Røghus. Det er jeg nødt til at blive ved med at sige, og blive ved med det hele valgkampen. Fordi at jeg synes... Hvad? Så når jeg slet ikke sige det. Men I er godt klar over, at vi stemmer imod den der Røghus. Det er vi. Lov, ikke brænde, det skulle han med.